drikke, og jeg drikker, fordi at det er mega nice, og man en gang imellem har brug for at miste hæmningerne og slå sig løs i byen. Hvor ofte jeg drikker, det er meget forskelligt fra måned til måned. 2 til 3 gange vil jeg nok sige på en måned. Så hvis der er rigtig gang inden, så måske ikke 4, men det er så også absolut maksimum 4 gange på en måned, tror jeg. Hvor meget jeg drikker? Jeg drikker så meget, at jeg ikke lige kan svare på spørgsmålet, for jeg kan ikke lige huske, hvor meget jeg plejer at drikke, når jeg er i byen eller til fest. Det er nok plus 10-12 genstande i hvert fald.